Louise? Hey Markus, er du der, Markus? Hvad sker der? Jeg er dit stive svin, Ja, jeg er stiv, men Markus, prøv at høre, det er seriøst, fint. men hvad fuck kunne du finde? Ja, det skulle ikke lige, hvordan fanden jeg kunne, det kunne jeg ikke, men Markus, prøv at høre, det her. Seriøst, du skal høre det sjovt. Ja, men Markus! Ja, men... Ja, hvorfor har Louise, hun har skrevet din sms? Hun har skrevet en sms til mig. Hvorfor? Jeg kan huske det, mand. Nej, det kan jeg sgu ikke. Hvad sker der med dem? Hvad så, Markus? Ja, hvad? Så, hvad sker der? Gå lige ind og sige noget ting. Gå lige ind og snakke lidt. Det kan man sgu ikke. Selvfølgelig kan man da det, Jens. Selvfølgelig kan man det, mand. Jeg ved, hvad fanden jeg skal sige til hende, mand. Jens, du går bare hen og siger til hende. Kan du tænke dig at komme med meget ud og spise? Og så skal jeg nok skaffe bord til. Snak godt, det er også. Jeg skal kigge lidt og se. Godt, mand. Jamen, hvad sagde hun så? Hvad sagde hun? Hvad tror du selv, din stive nar, mand? Ej, mand. Jeg fucking elsker dig, mand. Hvor nice. Ja, ved det godt, men Jens, prøv at høre. Prøv at høre. Jeg skal arbejde bord til på soklen kl. 18, men det skal være der kl. 18. Forstår du det? Men, hvad skal jeg gøre? Hvad skal jeg gøre? Bare være bad boy, Jens. Alle damer elsker bad boys. Jeg er sgu ikke nogen bad boy. Jens, min ven. Alle kan være bad. Ja, okay. Men Jens, skynd dig, Ja, okay. Jamen, gør dig klar, så kom ud af døren. Ja, okay. Tak for det, Markus. Det var så lidt tak, okay? Bad. Ja, kom her. Hvad fanden? Er du okay? Hvad fanden er klokken? 10:06. Hvad? Fuck, man, flyt dig, man, jeg har ikke tid. Flyt dig.
Damer elsker bad boys. Hvad så, babe? Går det godt? Hvad, er du okay? Jeg er altid okay, mand. Jeg er en fucking bad boy. Er du det? Men det er sgu da. Jeg er sgu da en cool fyr. Du kan måske lidt for vildt stil. Lad os da lige gå ind for noget spise, ikke, babe? Jo, men lad os gøre det. Hvad fanden har du gang i? Hvorfor gør du det der? Hvorfor bliver du sur? Du er en idiot, mand!